Yo, Max og Naja her, og velkommen til endnu en video. Yo, Max og Naja her, og velkommen til endnu en video. Så lægger I lige mærke til, hvor meget Max han siger, Læg lige mærke til det i videoen, så kommer der point op, hver gang han gør det. Nej, det gør der ikke, for det kræver rigtig meget i redigeringen. Så det tror jeg ikke, der kommer point. Der kommer point. Hvad er der? Kan du ikke se pointet? Der. Hvor kigger du der, han? Den er der. Den er der. Wrong. Nå, ja. Det var en. Nu kan man ikke. Vi starter lige forfra. Hej allesammen, og velkommen til den her video. Yo, her ser Max og Naja. Har jeg overhovedet mikrofon på? Ja. Nu bliver det seriøst. Så blev det seriøst. Er det fars? Nej. Nej. Mig og Naja, vi skal lave en video, vi har lavet før. Det er fordi, at jeg sad, og så og så tænkte jeg, at nu vil jeg lave en video med Naja, fordi det er mega lang tid siden, vi har gjort det. Altså sådan en helt normal video, hvor vi bare sidder her og laver et eller andet mega fucked up. Så hver gang jeg siger det, Naja, må du give mig en lammer. Ja, ikke nu, jo, jeg. Du har sagt det 3 gange. Og nu af, Naja. Video nej, vent lidt, lad mig lige forklare, hvad vi skal. Mig og Naja, vi har 2 poser. Vi kommer til at... Det river i mig, men jeg kan sige det. Jeg kan ikke koncentrere mig, når jeg kan sige Der er nogle ting, og vi skal putte det ind i munden. Og så skal vi gætte, hvad det er. Så hvis jeg har en come on, man. En elefant, og så putter jeg den ind i den nice tunge. Og så... Der er en lille twist. Nej. Fordi i sidste video, der var det, at man kunne vælge, om man får tape, eller om man vil have en klemme i hovedet, hvis man gætter forkert, ikke? I dag, der er der selvfølgelig en ny ting, der kan ske, hvis man gætter forkert. Er 2 valgmuligheder? Nej, det er kun 1 valgmulighed. Man skal spise dem. Nej, det skal man ikke. Først skal vi lige putte vores bluser ned i bukserne. Hvorfor? Det forklarer jeg. Ej, skid du lige. Ej, så hvad en gang du gør det forkert, så får du 2 ishænger ned i ryggen. Så okay, nå. Vi har glemt et bind, mand. Oh my god. Break. We are back in business. Så lad os skynde os, at de begynder at smelte. Må jeg slikke på en tak? Nej, jeg tror faktisk det her, det var den vi også brugte i sidste video. Okay, hvem starter det? Sten, tak, papir, hurtigt, 3, 2, 1, let's go! Sten, tak, papir, nu! Sten, tak, papir, nu! Tænker jeg nok. Jeg kan med! Kan du se? Ja. Hvor mange fingre? 3. Jeg kigger op i mine øjne! Skide godt. Klar! Åben mund. Hvad er det? Er det ikke sådan til piller? Nej. Sådan en bøtte. Ja, det er en bøtte, men hvilken slags? Vaseline! Så er det jo bare 2 isterninger. Må man godt tage dem ud igen? Nej. Eller? Okay. Bum. Vil du se noget? Nej. Hvor mange fingre har jeg her? 73. Hvad er det? Gæt. Er det en krydderi for en slags? Nej, du har 3 gæt. Ej, hvad er det? Jeg har ingen idé, hvad det er. Nødder? Krummer? Nej. Hvad er det? Fuglefrø. Hell! Du behøver ikke presse på det! Kom nu. Ej! Sæt dig! Så er det sådan, kom nu, Naja! Åh, du er lige. Åh, mund. Er noget, jeg skal spise? Ja. Hvad hedder de nu? Tomater? Nej. Kan jeg snu og vente ud? Ej! Den ramte huset. Nej. Jo, hun gjorde. Ej, den er helt nede i det forbudte sted, mand. Klart. Ej, det kom ned på en. Skøn dig. Den er ulækker. Ej. Hvad fanden hedder du det? Det var en krydderi. Sådan, man laver sovs med. Hvordan skulle jeg gætte det? Jeg har aldrig nogensinde smagt sådan noget B før. Nej, skal jeg 2 mere ned? Ej, skal du nu igen? Stop! Du prøver her. Nej, hvad? Hvor mange fingre? 3. Åben, du må ikke tykke på den her. Ej, nu glemte jeg at sige, hvad der var igen. Den røg helt derhen. Jeg kan ikke bevæge mig. Jeg gider simpelthen ikke til at gå ind efter den. Der står lige her. Ej, du må fandme ikke kigge der. Der står her, hvad det er. Godt så. Jeg skal bukke mig ned. Hvad smager det der nu, og der er inde i stuen? Godt, når jeg er åben. Hvad er det? Det var en... Åben. Ups! Yes!
Plastik. Du slikkede det der. Nej. Det betyder, at vi skal have to isterninger ind. Den her får du, nej. Nej! Ups, den røg måske lige forover. Åh, oh, der kom en. Og så rasler vi den bare lige. Ketchup! Nej, ketchup. Citron, tak. Du gættede ketchup. Må jeg lige mærke op i toppen? Nej, du mor sgu dig. Gæt, hvad det er. Det ved jeg ikke. Du har trumset, Naja. Vi gør det på samme tid. 3, 2, 1. Nej, lad være. Ej, Mosh. Hallo, jeg har... Tusind tak, fordi I så den her video. Vi ses i en anden video. Ha' det rigtig godt. Hygge jer derude. Ja.